Halløj! Og velkommen til. Det er den 13. december. Vi har en øl, der skal drikkes igen i dag. Igen i dag? Kan du finde den der om baghylden? Jeg synes altså, kun vi har haft fra sidste bryghus. Jeg ved ikke, om det er meningen, eller hvad planen lige er. En porseguld. Jeg var klar på, at det var mørkøl. Det vil sige... Okay. Det skulle i orden. Altså, jeg forbereder mig lidt på en krydret øl. Vi er næsten nede på 4%. Det er totalt champagne, det der. Jamen, det er Fandme fint. Det er også flot. Det ligner pis. Skål. Jeg synes faktisk, det er ret god. Jeg synes sgu ikke, den smager super Nej, jeg meget. synes, at den er lidt kedelig. Altså, den er ikke kedelig på samme måde som de andre, vi har haft. Hej. Nej! Yes! Halløj. Halløj! Jeg er sgu faktisk lidt tørstig. Nå, Ja. Jeg kunne godt tænke mig en drink. ja. Jeg vil gerne høre, om I kunne lave mig en drink. Jo, Ja. Så I må tage en sodavand hver, og så må I gøre noget i. helt klart. Der er jeg herved 3 drinker. Wow. Du kan godt lade være at bruge sukkeret, hvis du ikke har lyst, men jeg har lige sugt af det, og der er ikke noget regn med det. Det er en traditionel, men meget på en sød side, der er en lille hår i. Det skal noteres. Det skal noteres. Har den et navn? Det er en traditionel gin has. Jeg var lidt for gavmild med mangosyrup. Du ved. Den er sød, den er god, den er rigtig Den er rigtig, sådan en lille girly som dig, ikke? Du kan godt lide sådan nogle søde nogen. Jeg tænker, nej, Ej, det er det Andreas. er min. Slå Det er spil en hvid drink. Det er et glas vand med brus. Så det er en skinny bitch. Det er en glitterfisk med lidt opgraderet. Okay. Det er hun ikke tilfreds Må med. jeg smage? Det er hun ikke tilfreds med, kan jeg Jamen, der fortælle er- Men prøv at bare roligt, for nu skal du skylde ned med min drink. Det er en Shirley Timberland album, og jeg tror faktisk virkelig, Åh, nej. Shirley. Jeg har prøvet at forgifte hende. Hun kan ikke tåle lemon, og jeg er på det vildeste skib. Der er lemon i. Er den ikke skide god? Var det der mand med god? Ja, ja. Den er skidegod. Skal jeg have med mig op? Jeg tror bare, jeg tager den. Hey, man. Fandme i orden. Nå, men det er i orden. Albert, han vandt. Jeg er sgu gammel bartender, det vil jeg sgu sige. Ja, fuck dig. Skål! Glædelig jul! Mange tak. Og vi ses i morgen! Ja, vi ses, mand. 3 nisserhuer ud af en halv. Ja, det passer meget godt, ikke? Hej hej!